Nu har jeg lagt garn til side, og jeg skal slå min første maske op. Det gør jeg ved at holde garnet sådan her, og lægge den over på den her måde, og så tage den her tråd, den nederste tråd, igennem den her løkke. Sådan her. Og så får man en løkke, som man kan sætte på strikpinden. Og det er den første maske. Strammer man til sådan her. Det er den første maske. For at slå masker op, så skal man lægge garn til side. Og det gør jeg ved at have garnet her. Holde det med mine lillefinger og tommelfinger. Og tage det 2 gange rundt om mine fingre. Per 10 masker, jeg skal slå op. Så det er 10, 20, 30, og så bliver man ved, indtil man har nok garn. For at slå de resterende masker op, så holder jeg de her 2 garntråde her. Og jeg holder dem med mine lillefinger, og så tager jeg de her fingre og spreder dem sådan her. Og så holder jeg lidt i den her maske. Og så vender jeg garnet sådan her. Og så tager jeg min højre strikpinde og henter den her tråd. Og henter den anden tråd. Og igennem den her løkke. Og strammer det. Man skal ikke stramme for meget, men lige så løst. Tager den her tråd. Og henter den her tråd. Igennem løkken. Og strammer det. Og sådan bliver man ved, indtil man har det maskeantal, der står i opskriften. Nu har jeg slået mine masker op, og jeg skal til at strikke. Det der er vigtigt, det er at sørge for, at dine masker ikke er snudet, men at de alle ligger den samme vej på pinden. Sådan her. Så kan man sætte sin maskemarkør på pinden. Så kan man starte på strik. I denne opskrift skal man strikke dobbelt rib. Det vil sige, at man skal strikke 2 retmasker, efterfulgt af 2 vrangmasker, og det skal man gentage hele omgangen. Så det første jeg vil gøre, det er at strikke en retmaske. Og for at strikke, så holder jeg den her tråd på min pegefinger og ned i hånden. Og så vil jeg tage min højre strikpind ind i masken, den første maske jeg slog op, og henter tråden og ud igen. Og på den måde så har jeg strikket en retmaske. Det skal jeg gøre 2 gange. Sådan her. For at strikke en vrangmaske, så tager jeg den her tråd og lægger den foran strikpinden. Så tager jeg min højre strikpind bagom tråden og ind i masken fra den her side. Og henter tråden. Og jeg bruger mine tommelfingre til at holde lidt på tråden, mens jeg tager den ud igen og masken igen. Og på den måde så er jeg strikket en vrangmaske. Det skal man også gøre 2 gange. Bagom tråden, ned i masken, henter tråden og ud igen. Så har man strikket en vrangmaske. Og for at se forskel på ret og vrangmasker, så skal du lede efter den her klump eller boble, der ligger neden for masken. Det er nemlig en vrangmaske. Mens en ret maske, det har den her V. Så her kan I se, at jeg har strikket en vrangmaske, ret. Og jeg skal derfor til at strikke vrang igen. Så jeg strikker 2 vrangmasker. Så kan I se, at de får den her boble her, og jeg skal så til at strikke ret igen. Og det vil jeg blive ved hele omgangen rundt. Nu har jeg snart kommet til omgangens begyndelse. Jeg har 2 masker tilbage, og de skal strikkes som vrang. Og nu tager jeg bare maskemarkøren over på den højre pind, og så strikker jeg videre. Så er det vigtigt, at man strikker ret på de retmasker og vrang på vrangmaskerne. Så man bliver ved at følge det her mønster i så mange omgange, som der nu står i opskriften. Så jeg vil strikke ret igen.
to ret og to vrang. Og sådan vil jeg bare blive ved. Nu skal jeg skifte rundpind, samtidig som jeg placerer nogle andre maskemarkører. Og jeg vil strikke maskerne over på den nye rundpind. Så jeg starter fra omgangens begyndelse. Og så lægger jeg bare den her strikpind bagom arbejdet, fordi den skal man ikke bruge. Og så vil jeg tage min nye strikpind og strikke maskerne ret over på den anden strikpind. Og nu skal man kun strikke ret masker. Så skal man strikke så mange masker, som der står i opskriften. I en størrelse, og så skal man tage en maskemarkør på. Så skal man strikke videre. Så mange masker, som der står, mens man placerer maskemarkørerne. Udtagninger laves ved at tage højre strikpind og i masken, ligesom om man skal strikke den ret, men uden at tage masken af pinden. Så tager jeg den her maske og holder den på pinden. Så vil jeg gå bagom i det her maskeled og tage den højre strikpind igen af masken og hente tråden igen og ud igen. Og på den måde så har jeg strikket 2 masker i en maske. Og det skal man gøre i masken efter maskemarkøren og før. Så nu kommer jeg til en maske før en maskemarkør. Så jeg gør igen. Strikker først i den her maskeled og i den bagom. Sådan. Og det gør man på anden hver omgang. Man skal jo lave de her udtagninger på anden hver omgang, og det kan være lidt svært at se forskel. Så jeg vil gerne vise, at når der er en klump her, lige efter masken, så skal den strikkes ret. Så den her maske skal strikkes ret, uden at lave udtagning. Og så kan man se på den her side, så er klumpen hernede, og der er en maske ovenpå. Derfor skal man nu lave udtagninger her. Så jeg laver en udtagning. Så kan man se, at den her klump kommer lige efter masken. Så derfor næste omgang skal den her strikkes ret uden at lave udtagninger. Og så kan man se, at det vil komme sådan nogle udtagninger langs en maske her.